Max har en gang kasten på. Kom nu med i kassen. Ja. Men stop for. Så det er din tur at sparke ham. Hej. Vi skal se kampen. Nej, lad lige. Hen til gulvet. Ja, jeg skal også med. Vi skal lige se kampen. På baggrund. Gå ikke, hvad kugger du? Hey, hvad kugger du? Det er til YouTube. Undskyld. Det er til YouTube. Det hedder Alfred Gode. Det kan vi godt. Vi kan omgive os kanalen. Film lige King Cleop, der æder. Jeg har næsten ikke mere. Vi skal næsten se, hvem kameramanden det er. Jeg var også på video. Jeg er på video. Simpelthen. Jamen, der skal nogen derover. Det er vigtigt, det her. Kom nu bare, Theo. Må jeg vende ud på et smash, eller er det bare... Theo, kom nu bare. Skal jeg give dig den? Ja, har vi ikke. Kom nu bare til sagen. Hey, du er spændt! Vi lige kan sige noget til kameraet. Sig til kameraet. Så bliver han sur. Han er helt oppe i det violette felt.